Advarsel. Den her video vil måske være en del mærkelig for dig. Men i hvert fald, husk at like og subscribe, hvis du kan lide den. Hej hej. Flot. Nå, vi prøver. Ja, det gør vi sgu. Kom så. Okay. Jeg er økologist. Det var da ikke så godt. Nej, det var da... Okay, fuck det. Jamen, det var da godt. Det var da ikke så godt. Jeg fandt lige 2 golden apples. Timer vi. Ja, det tror jeg. Ja, okay, vi er bare totalt klamme og timer i orden. Det er nemlig også. Lige præcis. Okay. Jeg dør! Nej, Ja. jeg fik ham, og så døde Du jeg. fik en! Men jeg døde. Nå. Klap. Det er ikke. Jeg tager ham her. Skal du munkes i skideren? Nå, det var timer. Det var gider bare ikke. Det var ikke shit. Ja. Og luk møde! Nej! Vi prøver igen i... Eller selvom vi kun har prøvet én gang, men vi prøver igen. Okay, Yeah. nu begynder vi... Skal vi bygge et hus? Ja, lad os gøre det. Fed cage, du har. Ja, ikke også? Den er helt normal. Ja. Der er ingen, der har den. Øh, Lidt bøf og sådan. Vi bygger vores hus hernede. Jeg har 24 blocks. Jeg havde også 24 blocks. Okay, vi bygger hernede. Hvor er jeg mit arm her? Ja. Yeah. Men så velkommen til kribben. Yeah. Okay, så skal vi begynde. Jeg har ikke nogen pickaxe, så... Okay, jeg kan måske lave en til dig. Nå, jeg har ikke noget træ. Lav en zombie herude. Sådan, Skal bare Peter, masser lige ind kribben igen. er færdig. Ja, og skal også lige være lidt her, fordi vi er rich kid. Yeah. Hugger lige noget kul. Ja. Survival episode 2. Det er det survival episode. Hej så sammen, velkommen til den her episode. I dag så spiller vi survival, og det her det er episode 2. Så ja, Godt. vi har lavet for bygget. Prøv at se, vi har fundet diamond. Ja, og har vi også en titel på den her video. Diamond! Din krib. Min krib står bare her. Med din army. Hvis vi Der vinder kommer det. nogen, der kommer 2. Ind i huset. Snakker min krib. Fuck dig, du må ikke. Shit, de vil. Fuck dem. Min krib, det er aldrig. Jeg er ikke død endnu! Nå, Nå, okay. vi spiller igen. Ej, du er fandme til på at vinde. Ja, vi tager det gennem til. Ja. Du kan da holde those chickens. Du kan da holde those chickens. Måske kan jeg egentlig hoppe ind på midten. Du snyder den bare. Ja, jeg snyder dem. Fordi jeg skal lige en chart med svær. Det er god idé. Sådan, nu har Lige noget. Jeg hugger lige nogle træ, hvis nu vi får brug for det. Ja, hvis nu vi fik brug for det. Der er en, der er på vej til os. Jeg skyder ham. Nej! Jeg skyder ham. Jeg skyder Fik ham. død han. Nå, han døde. Ja. 3 HP. Easy peasy lemon. Squeezy. Hvad er din lov? Det er blå. Og tag hans diamond hjelm. Njam. Hans diamond hattet. Jeg går det. Jeg er ikke shit, jeg lidt. Okay. Jeg er ikke shit, det lille hul. Du shit. Ja. Fuck. Fuck, hvor griner, så kommer der også brum. Nej! Eller der prøver jeg bare til dem lige ved siden af os. Jeg hopper direkte over til midten, er du klar? Nej. 3, Ja. 2, 1. Ja! Nej, okay. Nej, ja, jeg prøvede også, jeg faldt ned. Ej, jeg faldt ned. Og ja, Oh shit. jeg er rigtig slem. Jamen, ja. Ej. Nej, shit. Ja, nej. Jeg faldt ned skyld. Okay, nu gider jeg simpelthen ikke vente på det, vi tager bare et game til. Ups. Ja.
Fuck ja. Jeg fik en. Jeg håber ikke, du ville have haft nogle af tingene, fordi nu har jeg altså taget dem alle sammen. Men det er fint, jeg fik også lige... Super. Jeg fik over til os. Jeg fik over til os. Jeg kommer ned til dig. Jeg kommer ned til dig. Jeg chopper ham. Jeg fik ham. Jeg havde kun en bue. Og ingen skud. Ej, jeg fik 2 kills. Det er helt fint. Det er helt fint. Jeg har svært til dig. Jamen, jeg døde. Er det det? Han flækker mig. Jeg havde kun en bue. Jeg havde ikke andet. Ui. Et andet arbejder. Jeg chopper ham. Nyt. Fuck dig. Jeg har ikke nogen chestplate. Just kidding. Just killing. Nå, er der en trappe dernede, hvor du er? Jeg hoppede. Jeg døde nemlig i forhold til, at man slå mig 2 gange med dansvær, så hoppede jeg ned. Der er en, der skyder der. De er dårlige. Kom så i. What The fuck, du vinder faktisk ikke. Vi spiller Ej, ikke jeg kunne da ikke gøre noget. Mahron. Og Den løber ind til midten. Peter, vi skal fandme have lavet en video med Mahron. Jeg hopper ind i midten direkte. Alle sammen shoutout til Mahrons kanal. Det er ikke han hedder ikke Mahron, han hedder Mahron. Og der er link i beskrivelsen til hans kanal. Den hedder Samsball. Gør den. Ja. Samsball. Jeg var inde i midten, jeg fik mega gode ting. Jeg fik en killeren i sidst. Karl, det er Karl. Jeg fucking taber over Karl. Jeg vil finde... Kom så, Karl. Nej, der kommer Matthew. Løb! Selvmord! Fuck, han sutter. Han faldt ned. Faldt Karl ned. Er du klar, Peter? Er du klar? Nå. Karl er faldt ned. Vi har ikke vundet et game endnu. Var det Karl, der faldt? Det gjorde de begge, dem der. Eller det gjorde de? Ja. What? Det var bare en anden, der nakkede der. Fuck nogle noobs. Mega easy. Vent, det er på mig, din... der kommer nogen! Jeg hjælper dig! Hjælp mig nu! Så lever du bare øen! Gjorde du? Ja! Nå. Nå! Fucking... Svaret. Huha. Bare rav stiler. Jeg kan lige hjem ned til dig, som jeg kan have. Den fik jeg jo bare til. I'm the best. Oh yeah. Watermelon. That's was delicious. Yes! Hvad? I got some watermelon. Du har lige droppet det. Jeg dropper snibbold på ham her. Så det er en svensk nøgle. Fuck dig. Svensk nøgle. Hallo? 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 Jeg er rigtig slem. Hjælp mig, Peter! Nej, jeg er død. Jeg dropper TNT på din mand. Yes! Nej, han nåede at komme væk fra det. Du er din pæk! Nu kommer en kæmpe... Kære! Au! Og så attack ham nu! Jeg har intet på mig. Ja! Nej, okay, du skulle da ikke have gjort min fejl. Yes! Damn! Ligesom Damn! Damn! Damn, Mikkel! Nå, Mikkel. Damn! Mikkel. Michael Hansen. Ej, det gjorde de bare ud. Har du så ikke noget svært nu? Jo, jeg har mit guldgevær. Kan jeg slå dig? Nej. Ej! Jeg faldt også ned. Det er en jammer. I almost killed myself. Ja, giv mig et sværd. Giv mig Jeg har kun det, jeg har. Fuck dig! Giv mig et sværd. Jeg gør det, jeg får det hele.
Hvorfor tager du alle de der axes og pickaxes, der er der? Jeg har nok af dem. Ja, okay. Jeg ser lige ild til det TNT, så der er en eller anden spade, der har sat. Fyr! Nej! Nej, jeg døde selv! Jeg døde selv! Jeg døde! Jeg døde også! Jeg kan finde mig. Jeg kan ikke se noget, jeg har solbriller på. Ja, nå. Ja. Jeg er lige på kanten. Mangler du et sværd? Med noget. Mangler du et våben? Nej. Eller jo, jeg har et, men det må du ikke få. Okay, Ja, jeg har også et. Har du speed buff? Ja. Oh shit, jeg dør. Glem din task. Shit, jeg glemte min task. Shit, jeg glemte min task. Jeg... Nå. Jeg døde. Kom nu! Hvad? Shit! Hvorfor siger du det? Yes! Shit, jeg fik ham. Du fik ham! Er jeg færdig? Den her episode med Skal jeg suge den?